Hej alle sammen, og velkommen til den her lille video. I dag vil jeg vise, hvad der er i mit panelhus. Men jeg har altså virkelig ikke mange ting. Og der er 3 ting, der skal tages ud herfra og et andet sted hen. Og jeg så ned og købe nogle ting i dag, så måske kommer der også et haul lidt senere. Ja. Så jeg tænker bare, at vi starter med at trække en ting op. Så den her ting, der skal ud. Fordi hvis nu jeg glemt at drive på, og jeg ikke vidste, det blev varmt, så er det altså meget smart at have en drive med, som man ikke lugter. Fordi den her, den var meget smart, i stedet for at jeg skulle have den her med. Det er jo sådan en spray, som der larmer, og den her larmer ikke. Så den skal tages ud af den taske. Ja. Og sådan en elastik, den tænker jeg, at den også bliver her i panelhuset, fordi at det er jo... Ja, det havde jeg også sidste gang. Og det her er altså part 1, fordi jeg tror, der kommer en part 2. Ja. Og så tager vi den her. Den skal blive her i, fordi den har været her siden... Den har været her... Og sidste år var den her, eller inden sommerferien var den også i mit panelhus. Så den tænker jeg også bliver der. Oh my god. Og så har jeg sådan nogle kuglepinde, farvetusser og alt den. Ja, dem har jeg så mange farver af. Men det er bare lige de vigtigste farver. De bliver jo her i, fordi det er jo alligevel et panelhus der. Og så har jeg et viskeleder. Og så har jeg sådan her stifthus-ting et eller andet. Og så har jeg skulle nemlig have 3 til 5 blyanter. Og jeg har kun 2. Så ja, det har jeg så en blyant. Og så har jeg de 2 ting, der også skal tages ud herfra. Så først en parfume, hvis det nu ellers skal et uheld. Man ved ikke, om der kommer et uheld. Den skal også ud. Det er meget sjældent, der kommer et uheld. Og så hvis du nu også har glemt at tage mascara på, så har jeg altså en mascara. Ja, det skal også tages ud herfra. Og så har jeg min pæne panelhus. Så ja, vi skal nemlig ud og købe en limstift, sakse og alle de der ting. Så ja, vi ses.